Denne film handler om optagelsesreglerne for kvote 2. Der er i alt tre film, som tilsammen forklarer optagelsesprocessen i kvote 2. Disse film er bygget op omkring tre faser, du skal igennem som ansøger. Dette er kvote 2, fase 1. Inden du ansøger, skal du finde frem til de studier, du er interesseret i. Tal med familie og venner eller en studievejleder for studievalg om dine muligheder. Hvis det er CBS, du er interesseret i, så tag kontakt til studievejledningen på CBS. Husk, det er godt at være realistisk. Er dit gennemsnit højt nok? Og hvad skulle der til for at komme ind på drømmestudiet sidste år? For det kan nemlig være en god indikation af dine chancer for at komme ind på dit drømmestudie i år. Når du har fundet de studier, som du synes er interessante, skal du sikre dig, at du lever op til adgangskravene. Adgangskrav er specifikke fag på specifikke niveauer. For eksempel kan et adgangskrav være, at du har bestået matematik på B-niveau og engelsk på A-niveau. Hvis du er i tvivl om, at du har bestået, så henvend dig der, hvor du har taget faget, og ikke på CBS. Hvis du mangler nogle fag, kan du tage dem via gymnasial supplering. Tjek gymnasial supplering på Google. Vær opmærksom på, at det eneste, du kan supplere i sommerferien samme år, du ønsker optagelse, er matematik.